Hej alle sammen, velkommen til den video. I dag, så skal vi mine i lære. Ja, I hørte rigtigt, mine i lære. Men ved I, hvad jeg mener med mine i lære? Jeg mener, at vi skal mine i det her lære. Alt det der. Så jeg har sådan noget lære her. Og det er sådan noget lære, vi skal mine i dag. Min far, han har allerede i gang med at mine lidt, der hvor jeg havde minet. Så jeg skal bare komme i gang. Ja, så kom i gang. Og prøv lige at kigge omkring. Alt det er bare ler. Et helt område fuld af ler. Men det er ikke sådan noget blødt ler. Noget er ikke så helt toilet. Men derfor har jeg taget den her med. Til min længere. Og hvis vi kigger der, så er der et bjerg. Og ved du hvad? Jeg tænker, vi skal se det bjerg. Så. Vi skal mod bjerget. Nå, så er vi helt oppe på bjerget nu. Prøv lige at se. Prøv lige at se, hvor langt ned der er. Der er rigtig langt ned. Ja, du er lille. Jeg zoomer lige ind på dig. Så kan I se, hvor stort bjerget er. Men jeg tænker lige, vi skal hoppe ud over. Er I klar? 3, 2, 1, nu. Hoppe lidt ud over. What, det er sjovt det her. Bare skriv i kommentaren, hvis I gerne vil vide, hvor det her er. Så skal jeg nok svare på det. Jeg skal lige gå over til det der lærer derovre. Hej, far. Må jeg låne min hakke? Ja, og kan du være med at ryge? Ja. Hader når du ryger. Giv den her video et like, hvis jeres forældre også ryger. Nå. Det er hårdt lavet det her. Nå, det var så det for den her video. Hvis jeg allerede går ind på mit kanal og ser, at der er nogen, der har liket den, så laver jeg en video i dag. Det kan ikke sikkert, jeg lover det, men jeg vil i hvert fald prøve, som jeg kan.